Det er blevet tid til ugens hilsen her fra Bruxelles. I denne uge en kort en af slagsen, da det jo er påske lige om lidt. Og det betyder ligesom derhjemme, at trafikken her i byen, men også her i parlamentet, for en gang skyld er tålelig. Fordi mange har valgt at slå fridage sammen til en ferieuge. På Lykkegaard-kontoret er der til gengæld blevet arbejdet igennem. Blandt andet med at få ryddet de sidste knaster af vejen, når det gælder kompromisforslag til min rapport om tilgængelighed, altså bedre forhold for Europas handicappede. Sætninger er blevet vendt og drejet, kommaer flyttet og ord udskiftet. Og onsdag kunne jeg og mine rådgivere se konturerne af en endelig tekst, som kan samle flertal. Også den danske Europol-aftale nærmer sig en endelig vedtagelse. I denne uge stemte parlamentets borgerrettighedsudvalg ja til aftalen. Så nu mangler der kun et enkelt skridt, forklarede jeg i TV2 News. Når vi er nået til det sådan et formelt tidspunkt nu, hvor det skal stemmes igennem det relevante udvalg, og så senere i plenarforsamlingen. Men det er efter planen, men det er selvfølgelig vigtigt, og det er helt nødvendigt for, at vi kan få vores aftale. Ja, Danmark hænger på med det yderste af neglene, når det gælder politisamarbejdet. Men vi kommer til at skulle kigge på det meget snart igen. Og det understreger, hvor hårdt der er brug for, at vi derhjemme får taget debatten om vores europæiske engagement i det nye Europa, som er ved at tegne sig. Den debat skal vi have taget hul på nu, men først lidt tiltrængt ferie. Ha' nu en rigtig god påske.